Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi det der game mode, der hedder Unvaulted, som jeg tror det hedder, i duo med Saki. Og så spiller vi lidt normalt squads efterfølgende med Bimse og Isco også. I videoen der snakker Saki in-game, hvis der nu lægger mærke til det oppe i venstre hjørne. Det ved jeg ikke om I gør, men hvis jeg gør, det er fordi at der lader med hans mikrofon, at når han er på Discord, og han som muligvis er inde i Fortnite, det gør det, det der gør det, at hans mikrofon skratter fuldstændig, og han lyder som en robot. Så han er nødt til at snakke in-game. Så, ja, det er lidt mærkeligt, men jeg tror, det er ikke noget, man tænker over. Fordi man kan sagtens høre ham alligevel. Yes. Og som altid, så kan I lige bruge support- og creator-koden kønne herinde. Oj, der kan man bare se. Det har jeg slet ikke lagt mærke til. Der er gået 14 dage. Så der er ikke nogen kode i mig. Så kan man lige... Eller er der det? Nej, det er der ikke. Okay. Så gør vi lige sådan her. Der skriver jeg også lige kønne her. Det skal I også lige huske, hvis jeg allerede gør det, og hvis I gør det nogle andre også. Ja, husk det endelig. Det er da små vigtigt. Men ja, nu er det episoden. Der var en. Der er folk, der bare tonser rundt inde i mit hus. Og han runder på. Ja. Okay, jeg er tre mand inde i mit hus. Okay, det var bare fest. Oh my god, du må være sur. Ja, er også to. Oh fuck. Nej. Nu kan den få hunden at kø i baggrunden. Oh my god. Ej, kanna. Jeg er bot til det her, det kan jeg ikke gøre for. Jeg er oppe i trappen her, ja. Efter ham. Skal jeg ikke få lov til det der? Nej, er der ikke mere? Og den er også. What? Åh, kan jeg? Men jeg kunne ikke finde ham. Nice. Alting under kontrol. Det er en, jeg har tog i det spil her. Hvordan var du bare væk fra mig? Men det følte ud, som man gik den vej. Så skyndte jeg mig ud på badeværelset, så der var han ikke. Der er to. Og helt op på taget. Ja, han er lo. Ja. Men han er på taget. Døn. Døn døn, de kommer der. Døn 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 døn. Ching! Oj, han spottede den sgu. Åh, det er sneaky det der. Dang it. Det virker bare ikke. Men ja, det kunne godt have virket. Jeg launchede ham, det var nok væk. Ja. Og jeg har ikke flere. Og den anden kommer op her. Han er død. Vi kan også gøre sådan der. Oh no. Fuck. Kom, du kan godt. Du skal bare gå mere direkte ind i den. I got it. Han er hvid. Ramt før hvid, ikke først. Dang it. Før hvid. Han er hvid. Åh, oh, han ramte mig hårdt. Nej, jeg har holdt den skud. Det havde jeg glemt. Ja, nå, ja. Okay, jeg bliver mad. Kan han lige... Hvor er den boks der? Ramt nu 5. Knocked. Og den anden kommer hen mod os. Fint. Han skyder også på en eller anden der oppe på huset eller sådan. Han er knocked ham der... katten. En oppe på huset. Der måske kommer... lige under mig. Ja. Han har sådan en trap derinde. Ja. Oh, ham den anden bliver risset. Se, der. Nej, bedre end andet. Inden for salg, ikke? Åh. Oh. Ja, jeg siger. Okay. Bliver man det? Jeg skal lige... Ja, jo. Nå, det kan jeg gøre. Nej. Dang it! Ja, de er væk til nu. Jeg tror måske, der er mere end to. Åh. Ja. Oh. Jeg fik en. Jeg fik ikke to. Nå, no, okay. Vi er Gucci. Yes. Gør det. Pick up. Lidt længere. Et skridt mere. Nej. Åh, så bygger han nok i stedet for. Kujon. Vi bør sniper lidt forskellige steder fra. Ja. Det er man autosniper, hvor er det henne? Ja. Åh, på idiot, han er en død. Der er en nede bag stenen. Right bomber. Sidder ikke nede i en box, jeg ved ikke, om vi sidder og risser. Jeg har ramt ham der summit derovre. 105 eller hvad fanden det er.
Er du oppe igen? Jeg bruger bare en selv. Ja, bare kom med op. Han står helt ud til venstre på bakken nede. Unbroken. Først er lige. Kom med op. Angreb! Sæt pres på. Vi har snappet nede til side af. Ja, ja. Han har bare et bobber. Lige for det, han har været. Han har også gang dernede. Han laver scrim. Han er død. Er død? Det er en scrim lobby vi i, eller hvad fanden er det? Det er sgu et mærkeligt sted at scrim, ikke, i det her game mode, men... Jo, men det er bare den måde, de bygger på alle sammen. Det er sådan en... Altså, ham der Red Knight, han prøver også at gøre det før. Ja. Det ja, vi skal prøve, så vi kan få nogle picks ned på den der lige nede foran. Jeg tror, det er det eneste, der er tilbage. Jeg tror, alle andre roterer. Jeg tror, de må vel sådan være... Ja, det er kun også mod Brad Bomber. Nå ja, det er det også. Skal der bare sprays? Ah, sag, hun får den drejet hvid. Nice. Absolut laser, du er. Det er faktisk meget god laser lige den der. Da. Jeg rammer ikke et eneste skud, jeg rammer lige en lige. Jeg rammer 4 eller 5. Så det er der. Der er virkede bloom. Der er virkede bloom, sgu. Hvad sker? Ja. Jeg rammer 75 skjold. Donk. Laver du den der på ham? Ja, ja, så må han lade være med at pikke så meget. Begge to på mig. Yes. Jeg har ikke nogen stand heller. Den er på mig, så prøver at spille. Han har ramt 100 skjold. Katten. Nice. Der er flere endnu, okay. Dang it. Nej, den var ikke reloadet min pump. Oh my god. Så kølig. Fuck. Hvor langt skal den ud? Det er dig, der hopper først, så det finder du ud af, hvor langt du synes, du skal ud. Det må også nær. Fuck, joi! Oi! Jeg ramte ham den. Ja. Jeg skal lige se, hvor der I hopper. Hvad skal der her? Der er nogen på ziplinen øst. Okay. Wait. Jeg er ikke flammet. Jeg har lidt. Hoppede du bare fra midten af den øverste, eller hvad? Ja. Og så bare landede på ziplinen. Hvor er de henne? Hvor så fader vi bare i. Der kommer ind på en quad lige ved siden af. Quad fight! Der kommer folk. Jeg hoppede af min quad, så det er en quad fight. Jeg kommer tilbage på quadden. Samle mig op. Hada. Ja, jeg skal lige. Quadfight her. Der skød en efter. Dang it. Ja, jeg ramte ham tre gange eller sådan. Jamen, der er også en bag der. Eller sådan øst for dig. Ja, det er også lige quadfighten der. Nej, de to der prøver at komme tæt på. Ba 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 ba
Det var da en okay bot fight. Ja, ja, det kunne godt være. Ja, det var fint. Det kunne have gået meget værre. Ja, det kunne det. Han blev et forstand nok. Han er blevet ramt. Han er blevet... Hvor fanden blev jeg snakket fra? Det er op for. Var det ikke? Nej, det er sgu ikke. Nej, hvor fanden er det fra? Jo, det var det er oppe på toppen deroppe. Wow. Nå, det var det sidste. Ja, okay. Der er tre, ja. Nej, jeg skal ikke have det. Åh, no. Det bliver en god SMG herfra. Det bliver en god... Ej, han satte turret op herinde. Kom så, Isco. Åh, oh, no. Jeg har fået to med en god burst nu. What the fuck? Der kan også noget der.
Oh no. Oh no. Nej, hvor er en bot. Der er en, der har en rocket launcher. Save til Bimse. Hvem, der er en oppe i luften på? Ja. Der er fire, der er fem. Jeg er nok en lige i nærheden af dig. Han er nok til ham med belov. Der var en med der. Hvad, Bimse? Nej, jeg blev finished med et helt andet hold. Nej, what? Oh my god, nogle kant. Okay, han er lige meget. Jeg nader bare derhenad. Der er en loser danser, som er løbet. Jeg finisher hans mate. Nej, jeg tror, han lige nok ham bagefter, altså. Han kommer ikke mere derhen. Ja, men lige nok. Han skal bare føle sig sådan. Kæften, Kobe. Hey. Jeg kan ikke bygge et floor, synes du? Åh, oh, fuck, det er game, altså. Jeg ved et eller andet ved det her spil, der er bugt, det er helvedes til. Hvorfor røg jeg, hvorfor røg jeg ud til din side? Jeg hoppede bare lige op. Nå. Jeg ramte ham ikke. Jeg har et stort skjold til en. Jeg rammer en igen. Jeg ved ikke hvor er den? Lige herinde med mig. Lige der. Under dig. Han nok. Oh, der er også en udenfor. No. Nice. Ej, der er en til over mig. Oh no. Han løber lige af den måde en boombox. Det skulle ikke være. Hvor? Der er han. Han er ved. Han er død. Skal vi risk, drenge? Ja. Der er ikke nogen af jer, der lige har et campfire, vel? Jo, det har jeg sgu da egentlig. Det samme er der. For helvede, ja, kødder. Ja, så tjekker jeg ikke efter. Næh, for du hader holdet. Er alle samlet? Nu skal de have boombox, eller? Kom herop, og så er der også her, vi vifter. Ja, jeg tager med. Åh, det er fordi du har en vift. Ej. Det er det, jeg får. Det er det, jeg får. Skal jeg lige... Jo, den er på bagvingen der. Ja. Der er en lige nede foran det blå hus. Der er en... Han er ved. Jeg har ham ude herinde. Jeg har også ude. Okay. Der er en mere også fyldt og tykker ned. En død. Yep. Og der er en op ude og fed. En mere. Knocked. Nice. Kommer en mere her. Rensdyr. Der er en på mig, jeg skulle ind. He dead. Der er en mere på den bølse. Åh, for fanden. Nice. No balls pæder jo værre bare zipline op i ansigtet på. Jeg vil bare læse alle, mand. Men ja. Go! I zipline er simpelthen bare derop. Go! Hvor intet våger, intet vinder, mate. Der er også en bag mig. Der er fly bag mig, som er fedt. Jeg har ikke været. Nok ham på dig. What? Der er to på mig her. Der er en løber. Han der er virkelig løbstang. Ah, en der gav 120 på bakken. Åh, jeg er fly. En der er mit skot, en der er nok. Jeg er mod her. Sådan, se, det virkede jo. Big balls. Meget vel være. En ja, nok. Jeg har en rift. Jeg har en rift, hvis der er. Ja, en nok. Ja, en hen mod sig to. Der er. Rift? Ja, det var. Kommer samle op her. Bare direkte ned hovedet bare med. Fuck it. Ja. Jo. Han står nede på portet foran sig. Maniac! Jeg kommer op igen herinde foran mig. Nå hvad? Hvad er han? Jo, han tog en zipline ud i solen. Nu skal ikke lige vejen frem. Men det her, det er også opkastet i boomboxes, ikke? Fem blev han bag. Han blev der. Åh, der. Eller er der bananidus? Han er hvid. Han er nok død.
Der er to hernede. Tre hernede. Der er tre hernede. Så er samlet. Sidste er solo, så helt ud til. Oh shit, det er måske ikke meget. Jeg tror, at løg ved den sidste solo. Sidste solo er inde i front. Det er en nok. Er de... Jeg er helt ude. Er han hernede? Åh, for fanden. Ja, jeg blev kæft, jeg er godt. Det frieste skud i verden. Det ramte jeg så ikke. Kom ud! Jeg fik ham! Oh man. Hvor den? Hold da kæft, nogle kills. Meget fik vi. 32! Eller hvor mange fik du, Isco? Jeg tror ikke, jeg fik nogen. Gjorde det? Man kan ikke se det, så jeg ikke noget, nogle tal af mig endnu. Ved mig står det bare 10, 10, 12. Ja. Skal lige se, hvordan man nader sig selv. Åh, oh, fik så. Jeg sidder bare i stedet for. Han er 5 HP. Okay. Dræb ham. Det er sådan, man gør. Nå. Jeg er ved at over på drift. Han har 50 skjold. Gør det sådan. Okay, det er mig bad. Ja, det er mig. Han er simpelthen ikke, at jeg får i sikkerhed her. Jeg fik wrestle. Åh, de... Ja, jeg døde bare. Jeg har masser. Fik jeg masser af, jeg skulle fint. Okay. Nok. Bygger det her med, så det er fede. Nice. En nok. Jeg har taget hernede en cone. En over vest nok. Vi får at wrestle. Han får en danser dernede. Det gør han ikke. Det gør han ikke, for han bygger. Han er en trap. Hvor er noget skjort? Oh my god. Åh, oh, det er det. Wow. Der er sådan her. Der er en mere. Der er to mere. Der er to her med. Ja, det er en nok. Der er så vi kan komme op igen. Skynd lige over på køen her. Jeg kan hjælpe her på siden af, men jeg har intet liv. Der er ikke nogen op på dig. Nej. Prøv at rest, tror jeg. Du fik noget af grinen, altså. Der sidder en brickbox nede til din side. En helt leder til der, man. Fik du nu rest igen, eller? Nej, Ginger har været så nok igen. Ja, det... Okay. Ja, han tit ud. Han går hen! Han har ramt 90 skold. Fuld fart fremad. Vi har intet liv. Det er clutch mulighed for ham i det her. Han kan gøre det, han kan klare det, han kan vinde, han kan absolut ingenting, eller kan han? Nah. Så er Saki bare i gang igen. Heal team. Så er det første ud af Saki, Bims og Isco, kønner! Yeah!